samtidig med, at de sultestrækker. Jeg ved ikke, om flygtningenevnet har tænkt sig, at de rent faktisk skal dø, så de slipper af med sagen. Kan du lige ridse op, hvad er det for nogle henvendelser, som der er blevet gjort? Vi har henvendt os... Allerede den 26. juni sendte de en erklæring ind, og den blev også sendt til forskellige andre asylmyndigheder, til statsministeren og integrationsministeren osv. Den 7. juli sender vi igen en. Nej, der får de et svar fra ministeren i det mindste, at de skal henvende sig til nævnet af Udlændingestyrelsen. Så bliver der afholdt den 14. juli et møde i Udlændingestyrelsen, som også henviser dem til nævnet. Og henviser dem til at bestille deres sagsakter, så skulle man kigge på, om de måske kunne finde et hul. De tilbyder dem en samtale og siger, så kan vi jo se, om der er et eller andet i jeres sag, hvor I måske kan søge på. Det tager for lang tid. Det kan vi ikke vente på. De har krav på asyl. Så det, de så gør, det er, at de siger, at vi går så til nævnet. Skriver de endnu en gang til nævnet den 17. juli. Samtidig med, at de havde fået oplysningerne om, at der blev sendt navne til de iranske myndigheder, så på det tidspunkt går de så til nævnet og siger, jamen nu vil vi have asyl. Ikke alene er de blevet eksponeret her på pladsen i medierne. De er også blevet eksponeret i det brev til de iranske myndigheder. Og de er blevet eksponeret i og med, at de sultestrækker. Altså det i sig selv er en eksponering, som skal give dem ret til asyl. Så derfor har de nu i det brev i 17. juli krævet asyl og sagt, at vi vil have asyl nu. Og det er sådan set det, vi vil gå ind i flygtningenævnet og sige til dem i dag, at det er nu, de skal have asyl, de har krav på asyl. Alene fordi de er blevet eksponeret. Men det drejer sig jo kun om dem, der har været med i sultestrækken her og har underskrevet de dokumenter omkring sultestrækken. Alle de andre iranere er vi nødt til at finde ud af, om det dokument rent faktisk er sendt i alle sager. Fordi der ligger et notat fra politiet, at der er 56 sager, at de har trukket 56 asylsager ud. Men vi kan ikke se, om de rent faktisk har oplyst alle navnene ned til myndigheden. Det er vi nødt til at gå ind i hver enkelt sag og kigge. For de har gjort det i hvert fald i én sag. Så er der stor sandsynlighed for, at de også har gjort det i andre. Og det er vi nødt til at vente på sagsakterne. Og dem har vi som sagt bestilt den 26. juni i nogle af dem, uden at have fået dem endnu. Du sad, at du har snakket med en folketingsmedlem, og det, I snakkede om, du blandt andet understregede, det var, at noget med nogle pas og nogle fingeraftryk og sådan noget, det skulle være en anderledes måde, end man brugte før. Ja, det er i hvert fald ikke normalt, at man skal gå ind. De har søgt asyl, fordi de er i fare. Mange af dem har været politisk aktive i landet. Det vil sige, så skal de gå ind og identificeres overfor de iranske myndigheder, at de rent faktisk befinder sig i Danmark. Det bringer dem i fare. Her i Danmark findes mange iranske agenter. Og det vil sige, at de står til at blive henrettet her i Danmark af de agenter på et eller andet tidspunkt, hvis de navne kommer i Teherans hænder. Jeg ved, hende, der har fået afsløret navn, hun sidder og er så bange i øjeblikket. Hun er rigtig bange for, at hun på en halv times varsel kan få besked på at pakke en plastikpose med hende og hendes børns ting, blive sat på et fly til Iran. Skal vi over i sekretariatet? Så venter vi igen.
Nej, men jeg vil ikke hjælpe. Jeg har fået fat i chefen. Og så op ad trappen med en etage op. Det kan jeg desværre. For vi har ikke tænkt os at fjerne os herfra, før vi har fået svar. Vi kan give besked til flygtningenævnets medlemmer. Men der vil jeg ikke tilfredse med. Vi er nødt til at svare i dag. For der er nogen, der ligger ved at dø. Den ene er allerede røget på hospitalet. Ja. Og vi kan ikke vente til i morgen med svar. Nu har vi ventet en hel morgen på at få det svar. Vi har skrevet til jer 4 gange, og der sker stadigvæk. Det er ikke. Altså, det er jo alle. Hvis der er, vi kan jo ikke engang udtale os om konkrete sager. Ja, men det er ikke konkrete sager. Det her, det drejer sig om en hel masse iranere. Og nogle af dem har siddet på alle iraneres vegne, der sidder i de forskellige asylcentre. Og det er dybt ulykkeligt af nogen. De sygdes faktisk i en måned. Og det første brev blev sendt til jer i juni måned. Vi har ingen svar på, at vi kan ikke engang få sagsakterne ud. Hvis der er sager, så er sagerne under behandling. Og jeg er ikke bekendt med, i givet fald, at der skulle være der nægtet jer, eller ikke sendt... Men jeg kan ikke stå og diskutere konkrete sager her. Det beklager jeg. Så må jeg desværre gå. Er du ked af, men altså, du kan eller vil ikke ringe til en af dine overordnede, der kan komme her og tage imod besked? Jeg kan tage imod besked på nævnets vegne, og hvis I har et brev eller andet, så kan jeg tage imod det. Vi har sendt masser af brev. Vi kommer her for at få et svar. Jeg kan ikke og vi vil gerne have udtale mig på nævnets vegne. Vi vil have et svar i dag. Det kan jeg ikke, desværre ikke give. Men så må du kalde nogen, der kan give det svar. For det haster. Det er ikke muligt. Og det har hastet i en måned. Det har vi skrevet til jer for en måned siden. Hvis en hastesag er en hastesag. Den skal ikke vente en måned. Jeg beklager. Benny, vil du være sød og lukke mig ind? For vi kommer ikke. Jeg kan ikke bidrage med mere. Okay, jamen vil du være, nej, så kun dig, kun en. Nej, lad du være, kun en. Nej, nej, det gør du ikke. Så bliver vi desværre nødt til at kalde på politiet. Altså, det der... Det her, det ikke. Det kan vi godt komme ind. Det kan vi godt komme ind. Uden problem. Så kan jeg lige ringe efter politiet. Det nytter ikke. Det er ikke et middel. Det er dybt ulykkeligt, at der er nogen, der sultestrækker. Det flyder ikke fra jer. Ja, det er vi, og det er ulovligt, og jeg må bede jer om at gå. Det er indtrængt på privat. Bindemærker. Du tager jo benet inden for flygtningen, og vi er åbenbart blevet besat. Det er en ulovlig indtrængning. Der er folk, der er ved at dø. Er det svært for dig at ringe? Ved du hvad? Du har som embedsmand pligt til at gribe ind, når du ved, der er lige på far. Så er de under behandling. De er jo åbenbart lige under behandling, når vi ikke har fået svar. Ikke så meget som en bekræftelse på, at I har modtaget ringen. Det kan jeg ikke udtale mig om. Nej, men det kan jeg udtale mig om, og det fortæller jeg dig nu. Og det haster nu. Hvornår vil der komme på udfælde? Så er det svært, der dør der. Og vi vil ikke finde os i det mere, og derfor sidder vi her. Ej, jamen, de er også med det. Jeg har været nødt til at ringe til politiet. Jeg kan ikke gøre det. Det er hvis det var jeres, så det var det. Det er hvis det var din kone. Jeg kan ikke diskutere det. Nå, er det ikke menneske? Jo, men altså, det er jo ikke. Det gør nu lige. Det er jo ikke at sige til jer. Det er jo dumt.
Alle embedsmænd har pligt til at gribe ind, når de oplever, at der foregår noget ulovligt. Og der foregår noget ulovligt i Normandiet fra flygtningenævnets side. Nej, der er aldrig nogen, der ved noget. Du er bare betjent, ja. Men hun er fuldmægtig. Der er aldrig nogen, der ved noget, når der skal... Det er en fuldmægtig, hun er løvet. Det er derfor, vi beder en om at komme til skade. Ja, men jeg er kun, altså ligesom Kikulo. Og vi beder dig om at tilkalde den person, som... Det kan jeg slet ikke gøre. Jørgen, må jeg snakke med dig? Det kan du sagtens gøre, hvis du har viljen til det. Jørgen, du er nu oppe på i flygtningenævnet. Ja. Og kan du fortælle lidt om, hvad det er, der sker? Jamen, det er fordi, at vi har efterlyst et svar til, på de sager om de sultne iranere. Og det er et svar, vi skal have hurtigst muligt. De vil ikke give os noget svar, så derfor så bliver vi her. Og så synes jeg, at vi håber på, at vi kan få de svar så hurtigt, så folk kan få en opholdstilladelse, også for de iranske flygtninge, der sultestrækker nu. De iranske flygtninge, der sultestrækker, det er dem, der sidder nede på Christiansborg. Hvor længe har de sultestrækket? Jamen, de har sultestrækket nu i 36 dage, og det begynder at nærme sig der, men de har det rigtig, rigtig identigt. Det viser, hvor alvorligt det er, og vi bliver nødt til at få noget handling fra myndighederne, så de mennesker kan få ophold i Danmark. Kan du fortælle lidt om, hvilke handlinger, der er foretaget indtil nu i Folketinget osv.? Altså, vi har stillet en række spørgsmål. Jeg har blandt andet stillet en række spørgsmål til ministeren, for at få ministeren til at svare på den situation, de sidder i, hvor man jo ved, at den danske ambassade har givet oplysninger direkte til de iranske myndigheder, og på den måde bragt med livsfare, om det ikke ændrer ved den holdning, som hun har i forhold til de flygtninge, der har fået afvisning på asyl. Har du fået svar på det? Nej, men det får jeg her en af dagene, og jeg håber at sende det et positivt svar, fordi ellers så bliver det endnu en gang bekræftet, at den danske regering er parat til at overtræde flygtningekonventionen og alle internationale rettigheder, bare for at slippe for at have nogle flygtninge i Danmark. Ulle, du har skrevet nogle breve. Kan du fortælle lidt om, hvad det er for nogle breve, der er skrevet indtil nu, blandt andet af dig? Ja, vi startede med at lave en erklæring for alle sultestrækkende og alle iranere, der krævede at få asyl, fordi deres sager har været afvist i meget lang tid, og de alle sammen er i fare. Senere hen har vi været nødt til at gå til ministeriet og udlændingestyrelsen, men de henviser alle sammen, også til nævnet. Og det eneste, vi ikke kan få i tale, det er åbenbart nævnet. Og derfor er vi gået herind nu, fordi vi afkræver dem et svar. Og hvad er det, der sker nu? Ja, nu har vi sat os her, og vi venter på, at en af betjentene eller sekretæren herinde, der vi har lige talt med en fuldmægtig, hun vil åbenbart ikke ringe til en overordnet, der kan gøre noget, og der kan give et ordentligt svar i de her sager. Så vi sidder og venter på, at de rent faktisk får tilkaldt nogen, der kan give os et ordentligt svar. Men hvorfor er der ikke nogen, der kan give et svar? Det spørger vi jo også om. Det var også lidt svært at komme ind her. Ja, det tog åbenbart lidt tid overhovedet at få dem til at åbne døren. Kan du fortælle lidt om, hvor meget bemanding der er på det her sekretariat? Ja, der stod en fuldmægtig, og så er der en kontorbetjent, som ikke kan gøre ret meget, siger han andet end at være her. Og det er åbenbart det, vores skattekroner går til, selvom der ligger tusindvis, 1600 flygtninge og har det rigtig elendigt oppe på centrene, mange af dem dybt traumatiseret, og som har søgt om opholdstilladelser i overvis, uden at der sker noget. Det, de gør nu, det er, at de åbenbart bliver ved med at bare afvise, så kan folk sidde op på centrene, uden at have nogen flere grunde til at søge. Du skal høre her. I må ikke sidde op. Jeg skal bede jer som om at forlade rummet her stille og roligt. Nå, der må der være en sagsbehandler her i flygtningenævnet, der kan tage imod besked. Fremgangsmålet er måske ikke helt smart, vel? Jeg skal bede jer om at forlade rummet stille og roligt, ikke? Jeg har forsøgt en hel måned at komme i kontakt med flygtningenævnet, og nu er der nogle mennesker, der er ved at dø. Måske kunne vi hjælpe dem lidt at gøre noget af det. Den første er Rolf Hospital, de sultestrækker ned ved Flokkevand. Og det er ikke rimeligt, fordi flygtningenævnet ikke svarer, og vi ikke engang, når vi tager herind, kan få nogen i tale. Det er ikke rimeligt. Den krænkelse af borgernes rettigheder. Vi kan selvfølgelig ikke være ved at opføre det. Jamen, vi kan gerne have en krænkelse til politiet her mod flygtningenævnet.
Og så er det anden sag. Jeg ringer lige og hører, hvad vi skal. På marken af gruppen. Det er en politianmeldelse, jeg giver nu til dig. Vil du venligst tage imod den? Vil du ikke tage imod den? Nej, jeg vil gerne indgive en politianmeldelse mod flygtningenævnet for overtrædelse af kæft, der ramte den. Ja, nu er du ligesom en journalist her på stedet. Reporter hedder det, hvis kan du forklare, hvad det egentlig er, der foregår her i øjeblikket på flygtningenævnets sekretariat?